Snakker du om sommeren, eller hvad? Ja. Ja. Jamen, der kan vi jo godt være ude det meste af dagen, men ikke sådan, at de skal være ude, kan man sige, der imellem 12 og 3. Der er der nogle gange, at i vores fællesrum, at der er måske åbent derinde også. Og så sørger vi for at lave nogle tilbud under markiserne, sådan at de også kommer ind i skyggen her. Men vi er faktisk rigtig meget ude om sommeren. Det er børnehaven, der har solcreme. Vi køber solcreme, men der kan være nogle børn, som har noget specielt i forhold til allergi, eller noget, de ikke kan tåle vores, eller noget. Så har de det selv med. Men ellers som udgangspunkt, så er det jo nogen, der har solcreme. Og så tænker du sådan for mig, så de bliver røde og sådan. Ja. Jamen, der kan godt være enkelte. Men ikke sådan meget, men der kan det godt være enkelt imellem, hvis de har det sart, så bruger til at blive rødt. Der er specielt lige den første sol. Forårssol, den er tit stærkere end den her næste. Så det kan vi godt opleve enkelte for.